Hej, jeg er Jørgen, og jeg søger stillingen som outdoor-lærer. Jeg har min egen shelter. Jeg har undervist i mountainbike, tosproget, både i Silkeborg og også elever fra Gellerup-land, som ikke er ret vant til at cykle, så det har jeg faktisk gjort del i. Så kajakdelen, jeg har 6 kajakker. Jeg har dyrket det siden 90'erne. Har haft mine børn med i Norge sidste år. Vi har selvfølgelig styr på selvregningen og markedet. Jeg har også charter. Så har jeg nogle teambuildingsværktøjer. Den selvbærende Da Vinci Bro, som eleven så skal samle. Det er altid meget godt, når man har en flok elever, som ikke kender hinanden. Sådan lige at tølle lidt op med de her teambuilding. En kran, hvor de skal stable klodser ved at hive i snorene ud for enden. En tegnemaskine. Jeg er tidligere håndværker. Jeg har fx lavet mit eget æblemostpresser. Her ser vi bundpladen fra den. Den kan presse 25 liter most i et pres. Og så har jeg en elektrisk kværn. Og kører snittet huggekurser, når vi prøver på lejr og også i håndværkets design. Og min klatredel, den starter jeg med som fritidsklatrer, og senere så blev jeg erhvervsklatrer på Skovskolen. Jeg har klatret i Sverige og for træer og på silo og rappellet forskellige steder, og har også klatret på mange forskellige klatrevægge. Lejrliv, det vil jeg ikke sige så meget om, det giver sig selv. Det har jeg selvfølgelig dykket en del af. Jeg har dykkercertifikat Advanced Open til 30 meter. Jeg tror det mest snorkel, jeg gør med mine egne børn, og dykke lidt paddle. Lejrliv har jeg selvfølgelig også undervist en del i, både som spejlleder, men også som lærer. Jeg har selv lavet dem her, de her stole, som kan bruges både i kano og rundt om lejrbåden. Skidelen dyrker både alpin og langrand i Norge en del år, og også i Alperne, og har undervist mine egne børn i det. Kanodelen, jeg har renoveret nogle gamle kanoer, har 5 kanoer, sat en ny bund i her, og så kigger her, så laver lidt beskyttelse med en rørskål og en ny bund, og de her 5 kanoer, dem bruger jeg lidt til både familie og også til mine børns skoleklasse. Den sidste ting herhen, det er min jolle, som, fordi jeg også har en optimistjolle, så er det sådan lidt en sikkerhedsbåd, vi bruger.